Så er det, man skal vide. Ja, Alex, hvordan går det? Det går rigtig godt. Hvad sker der? Pas på, du ikke brækker dig. Pas på, du ikke brækker dig. Hvad skal jeg nu? Jeg kan godt lide at brække mig. Hallo, nej, væk. Han falder lige Så. Nej, lad nu være. Pas på, husk at brække dig til siden, hvis du skal brække dig. Jeg brækker mig altid til siden, fordi jeg kan godt lide det. Hallo, pas på. Jeg tror mig ikke. Læg dig på siden. Hvad laver du? Du var altid billedet af mig. Vi optager Geek Soldiers. Nej, vi er ikke Geek Soldiers nu. Først i morgen. Det er ikke også. Altså, det er ikke fordi, jeg ikke kan lide dig, Alex, men du har sådan lidt brækning. 400 kroner, så skal jeg det der. Det er jo bare vand. Det er så ulækkert, det der. Altså, jeg skal starte brække. Det er værre end din første dag. Find noget vand i stedet for. Skal du bruge noget vand? Jeg har hørt, mælk skulle hjælpe. Det får jeg sgu da bare ind. Det er kun lidt dårligt. Det render bare ud af her. Er der noget, der hedder proppen ud? Ej, det der klip, det må jeg bare af. Ja, selvfølgelig, mand. Alle kan have det. Vi lægger det ud på... Nej, ikke sige noget. The producer. Ej, du står i det, mand. Du står i det. Fjern lige fødderne lidt til siden. Ej, du står i det, mand. Jeg er sådan på, Andy. Jeg tror, du lige skal holde sådan et par meter ikke. Gå ind og... Han skal bare have noget vand at skylle munden til det. Det er ikke bare godt sådan noget. Det er ikke nogen sadister. Vi er da ikke sadister. Jeg tror bare, han vil synes, det er sjovt at se. Nu mangler jeg blomster, i hvert fald ikke gødning. Find nu noget vand til ham, din idiot. Hans blomster har fået den bedste gødning. Skal du bruge vand? Vi bruger vandfald. Det vil sige meget vand. Hvad skal man ikke tro på, sagde du? Jeg har bare fået snot i det. Nej, det er bræk. Nej, det er snot. Det er eddermame med bræk. Kraftedeme snot, kan jeg sige dig. Det er bræk. Jeg kan godt lide kage. Du har brækket dig 5 gange i dag. Nej, jeg har ikke. Jeg har ikke engang brækket mig en gang endnu. Jeg har aldrig set min bræk. Du brækker dig alt for meget i dag. Det må man få i bærte. Hun tog hjem. Nej, det gjorde hun ikke. Det var fordi, at du var for kæden. Ej, for fanden. Nej, det var kun fordi, at hun skulle hjem. Nå, okay. Det kan man ikke gøre så meget. De har bare... Du har brækket næsen. Hvem har bare røv? Det er du. Og jeg var... Ah! Det er da helt utroligt. Var det godt nok nu? Ja. Nej, du har stadig bare røv. Ja, sådan. Godt nok. Så du har snot i næsen. Nej, du har brækket næsen. Ej, hvor fanden. Må du overhovedet være så stiv for dine forældre, Alex? Nej. Hvis de finder ud af det, så Vær dræber de. stiv overhovedet. Jeg er ikke blevet stiv. Men de må ikke se mig drikke. Hvor er rollespilsvåbnet? Skal vi lave rollespil? Ja, det skal vi kraftedeme. Okay. Op med dig igen! Jeg dør! Kan vi lige det greb på? Er den der uden lige? Nej, kommer du ikke på? Nej! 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 Jeg er til guru! Jeg kan få dig alle sammen! Jeg kan ikke græde, fuck! Det er død! Her er det, du tager den på. Det er meget her. Næste runde starter først med terroristerne vinder. Der er jo vægterne her, bare.
Terrorist win. Det er godt. Så starter vi igen. Nej, jeg vil det samme. Nej. Det er sødt. Nej, det er også det der. Det er nu, det dør, det dumme svin. Ja, det er en god ting. Hvordan har du det, Alex? Jeg har det udmærket. Jeg har lyst til at dø. Han ridser helt din mund. Ej, slip nu! Han ridser sin mund af det. Ja. Det er rigtig darker, det her. Og så det er en hold da kæft. Lunge. Huda. Hvad så? Det er ikke ægte, det her. Er det hjemmelavet? Ja. Asbjørn! Så det hedder en plastikring. Asbjørn er her da ikke. Nå, okay. Det var Alberte. Hvad siger du? Jamen, hvad er der gået ned til stationen? Nej. Jeg har puttet hende op til stationen. Nå, jamen, jeg mente Signe. Hvad lader Signe her? Jamen, hun er ikke. Okay. Det vil jeg have nakket. Hold nakket hende godt, skal Ja. Det er Signe, det her. Nakker! Bakkes! Og bakkes! Jeg nakker hele Signes body, det her. Og Lars, din dumme Signe. Ja, her er Lars. Jeg har også Lars. Hvor? Lars. Lars. Ja, det er Lars. Det er Lars. Du kan ikke hende Lars. Okay. Hende Lars attacker. Jeg er en bævnammer! Jeg kan ved ikke hvad. Jeg kan ikke klare Friendly Fire. Bare lidt Oh my god. Ja, for fanden ikke ud med klokken. Det er paradis det her. Nu får den i røven. Hey, mit slik. Lad mit hår være ellers. Det her, det er Toms med. Hvor er bænden? Jeg har lyst til at smøre bænden, der har chancen for det. Hvor er det? Det er Alex! Det kan bare det til. Vincent, jeg har altid hadet dine racistiske meninger. Nu skal det køge. Og hvad med ungdomshold? Okay, ungdomspensionist. Kraftedeme tøj, skal du? Jeg sidder bare her i rulleskab. 3 cigarer. Du må ikke have min øje. Jeg bruger Perry. Jeg bruger Perry. Jeg har kraftedeme dræber. Ej, han skal have et våben. Nej, det hjælper. Det må I ikke stoppe mig, chef. Nej, jeg vil ej. Jeg skal kraftedeme dræbe. Jeg vil have min jakker. Nej, jeg bruger ikke takker. Og jeg er nemlig en stor riger. Jeg kan godt lide at brække mig. Hallo, nej, væk. Ja.